kan godt se, at det er sådan en gammel fæstning. Ja. Se med de der volde og så videre. Og så voldgraven omkring. Se, det er sådan en gammel fæstning. Ja. Se med de der volde og så videre. Og så voldgraven omkring. Og her har vi voldgraven ind til fæstningen. Og derinde på har vi i midten selve fæstningen. Det er forsvar i hjørnet, og så der var stået kanoner der i det der skyds, så det er ikke noget sjovt hjørne at storme. Og der er indgang derhenne. Ja, ja. Selve fæstningen hedder Malmøhus. Og selvfølgelig bygger danskerne i sin tid. Det ser vi til selve fæstningen i midten. Ja, nemlig. Ja, ja. Men det hele byen har jo været en stor fæstning. Ja. Der er i hvert fald den, der er på fæstet. Ja, og med kanaler rundt om. Ja. Voldborg. Jeg tror også, det er, man kan sejle med den der tur. Jamen, det er sikkert. Det er sådan en gang med indgang til fæstningen, der ligger der. Og så har vi så selve fæstningen liggende her. Den er ret så gammel, så 1600-tallet.